Her til morgen, der vågnede jeg op med at høre Jens Rohde fra Det Radikale Venstre sidde i radioen og juble over det resultat, der er kommet af regeringsforhandlingerne. Jens Rohde, når han jubler, når han hejser flaget i haven, som han sagde, han har gjort i begejstring over det, så er der et eller andet ruskende galt. Og det er der også. Socialdemokratiet har, som jeg forventede, bøjet sig for Det Radikale Venstres ønsker omkring udlændingepolitikken. I stor stil har de gjort det. Kvoteflygtninge begynder nu igen at vælte ind over grænsen. Alle mulige tiltag bliver der taget. Lindholm bliver afskaffet. De folk, der sidder på Sjælsmark kaserne, de udviste asylansøgere på Sjælsmark, skal nu ud og bo i samfundet. Det hele det begynder at skride igen, præcis som det gjorde efter valget i 2011, da Socialdemokratiet igen, dengang også hoppede for Det Radikale Venstres linje. Vi sagde det, vi har sagt det, men lad os nu bare komme videre. Det her, det går simpelthen ikke. Socialdemokratiet kan ikke have en regering holde fast ved en fast udlændingepolitik, når de har De Radikale siddende på bagsmækken, når de har Enhedslisten, når de har SF. Vi sagde det, vi advarede imod det. Nu er det gået sådan. Det er en dårlig morgen for Danmark. Hej.